stress jo, altså. Mest spændende show, vi nok skulle have lavet for Albert. What time is it? Mit tøj klar. Jeg er så stolt af mig selv. Prøv lige at se, der er ingen. Ja, vi skal til at køre anden halvleg igennem. Og så er folk inden lige nu at få deres tøj klar, fordi vi skal alle vores kostymer og alt det klar, så vi kan køre det hele igennem. Og så kommer der forældre nu her kl. 4 og skal se os lave det her lille minishow. Så det bliver meget spændende. Vi er så klar til at lave show her med en halv time eller sådan noget. Ja, der er overhovedet en halv time. Kvarter. Nej! Fuck! Vi har ikke engang kørt anden halvleg. Nej. Spændende. Det er en bøjle her, der er gået i ugen. Jeg skal lige have tråden op over kinden der. Den er krullet ned nu. Det er regn, den stikker ned i underlæben i hvert fald. Tandlæge. Nej, det var fordi, vi skal bruge det gode lys. Der har jeg sådan nogle fjeder i munden. Den sprang fra hinanden, så måtte Lars lige fikse det. Det er ikke fordi, at det ikke er planlagt, hvad vi skal og sådan noget, men det er kompliceret. Og det har været sådan, at så kommer det ene hold, og så træner de, og så starter dagen bare forfra dagen efter med et andet hold. Her der kan vi se, hvad vi skal lave i de forskellige dele i showet og hvilket noget kostyme. Det her det er så første halvleg, og så kommer der en pause imellem, og så kommer så anden halvleg. Det er vi lige gang med at tjekke, hvad vi skal nå, og hvornår vi skal ind og sådan noget. Hvad er du allermest nervøs for? At jeg ikke når at skifte, fordi jeg skal skifte meget hurtigt. Starten nummer. Det vi gør nu. Ja. Det sidste spring i det første nummer. Mig og Magnus, vi skal lave rappadol back. Vi har ikke lige fået det lavet i dag. Og sidste gang vi lavede det, der landede vi begge to lige på maven. Det bliver meget spændende at se, hvordan det går. Men det er helt klart det, jeg er mest nervøs for. Og så derfra, så er det fint nok. Det må nok være, at jeg taber min ring ud i publikum i Hulalights, for det gjorde jeg sidste gang. Det vil jeg helst gerne undgå igen. Ikke nok nogen af mine spring, eller om jeg glemmer noget, eller ikke noget ind på scenen. Stress jo, altså. Jeg håber, I er klar derude. Det er det vildeste show. Mest spændende show, vi nok skulle have lavet. Hold på hænder og briller. Nu kører vi efter præmissen. The show must go on. Hvis noget går i kage, så håndterer vi det på en god måde. Vi prøver at undgå at pause op. Tænk fremad. Slap af. Pas på, at dem af der nu skal lave det for første gang, I ikke strammer helt op i ansigtet nu. Meget federe at se på nogen, der synes, det er sjovt at være der, som laver fejl, end nogen, der står til at herre sure ud, og så ser så nervøs ud, at man får det helt skidt. Ellers, så nyd det. Lad os prøve at se, om vi ikke bare lige kan holde en lille fest. Det vil da være alle tider. What time is it? Showtime! Det arbejder vi også på. Det kommer til at opleve nu, det er jo ligesom kører, der kommer græs. I dag må jeg have det skønt, jeg er rigtig hjertelig velkommen til. Thanks. Så er vi i gang. Det går faktisk meget godt. Det er lidt hårdt, men det er virkelig fedt at være i gang igen. Hvordan er det gået indtil videre? Det er gået fint nok. Jeg synes, der er nogle småfejl eller sådan lidt, men alt i alt så er det gået fint, tror jeg. Nej, ingen fejl overhovedet. Tilfreds med egen indsats? Ja, det synes jeg. Det er gået helt perfekt. Jeg ser ikke nogen fejl. Jeg ser bare, show går perfekt, perfekt, perfekt. Og det håber jeg også, at den her leg går. Vi er bare kommet ind i den rutine nu, så selvfølgelig kan vi klare det. Det bliver bare perfekt, det her.
Efter min egen mening, så gik hele showet super, super godt. Det er næsten halvanden år siden, vi har været ude og optræde sidst. Det er bare fantastisk at være på optræde på scenen med alle de gode kammerater igen. Det er egentlig gået helt forrygende. I forhold til det, så lang tid siden, vi har lavet show, så havde jeg troet, vi havde lavet mere fejl, og det har vi overhovedet. Jeg synes, det er gået super godt af, at det er første gang, vi kører hele showet igennem. Mest enkelt fejl, men sådan er det jo. Men det er gået virkelig godt. Det gik. Det er godt. Det var perfekt. Som sagt, ingen fejl. Vi gør det bare perfekt. Nu er vi færdige med at lave show, og vi skal egentlig bare pakke ned. Nu er vi blevet færdige med at pakke ned her i Søften, og det har simpelthen været mega fedt, endelig at få lov at lave show igen. Husk at like og subscribe, og tryk på klokken, så I får en notifikation, hver gang vi laver en ny video. Hej hej!